Hej YouTube, tusind tak for de allerede 37 abonnenter. Det er jo bare super fedt, at jeg fået dem. Jeg troede ikke, det var så langt. Jeg troede, jeg kunne få sådan 10-20, men 37, det er virkelig fedt. Tak. Super. I må lige give mig lidt dernede, hvordan man skal holde sin telefon, fordi jeg ved ikke, nogen siger, at man skal holde den på langt, andre siger, at man skal holde den sådan opad, men kan jeg ikke lige give et lille fif, og hvis nogen af jer kender nogle fede hjemmesider, man kan redigere til Windows 8, kan jeg redigere video og med billeder og alt det der, så skriv dem til mig i kommentarfeltet dernede, hvordan man redigerer videoer på Windows 8 til en HP. Bare lige så vi ikke går hen og misforstår en anden til MacBook, men og ofte kender nogle app på en iPhone, man kan downloade, og man kan de skal selvfølgelig være gratis, men så eller også bare skrive nogle apps, så skal jeg nok finde ud af, hvor mange penge det koster, men giv mig nogle idéer for fanden. Men tusind tak for de 37 abonnenter, virkelig, tusind tak, virkelig fedt, tak. Og jeg vil bare ønske jer en god torsdag eftermiddag, virkelig fedt. Der kommer video op senere i dag, så det er bare, skal jeg glæde sig til det, ja? Bare glæder til det, virkelig. Men vi ses YouTube, hej hej, Melanie Espensen.